Hej til alle sammen, og velkommen til i dag. Dette er simpelthen episode 3 af Crawlers Prison. Så ja, i denne episode der kommer vi ikke til at sådan vise rundt af det, fordi at nu føler jeg sådan, vi er sådan lidt at nu kender I sådan lidt serveren til den og sådan noget. Så nu kommer vi bare til at spille normalt, som vi havde måske spillet som vi måske havde normalt spillet på sådan en dag som i dag. Ja, lige præcis. Det første jeg lige vil gøre, det er at stille noget af det her. Jeg havde gennem noget kul og cobblestone i min enderchest. Det er sådan lidt dumt at gøre, godt nok, men ja, jeg tror, jeg vil pande mine lidt. Ja, Jeg flækker Peter. Hvad havde han? Masse ting. Han er meget. Havde han sådan noget iron med? Ja, og masser af cobblestone. Rip. Og en diamond pickaxe. Okay. Nu har jeg 15.000. 15.000? Ja. Må jeg få mine ting? Okay, er klar. Vi skal prøve at flække over og misse. Men jeg sparer lige lidt flere penge op. Nej, på grund af, at de er jo i gang med at prøve at se, om de kan... De er vist i gang med at lave en video. Så vi kan tage vagtgear på. Kom, hallo Lind, Rasmus, vi tager noget vagtgear på. Eller vi tager bare noget iron gear på, er du klar? Ja, jeg kommer nu. Jeg skrev også sådan, det er prison, alt kan ske. What? Det så sgu lidt mistænkeligt ud, men fuck det. Hvad? Det ved jeg ikke. Nu har jeg 16k. Ja, han fik lidt hits ind, men normalt ikke rigtig plejer. Okay, jeg er klar til, at vi flækker ham. Jeg skal lige have mit. Er der nogen vagter online? Jeff er keder, men han er FK. Og Andreas gaming. Skal vi bare flække dem? Jeg prøver lige at se, om de er FK. Jeg tager Vise, hvis han er oppe i sin celle. Okay, Andreas gaming, han er FK. Ja. Og så hvad med... Nu flækker jeg Peter. Jeff er keder. Jeg tager Peter. Han er også FK, så det er fint. Kom, Misse er her. Jeg flækkede Peter. Fuck, jeg elsker at flække nogen. Jeg kommer nu, Lukas. Jeg går lige i ham. Jeg flækker ham. Pisse, de gik ind i det selv. Breaks i hovedet, mand. Jeg går lige over efter et go-nappet. Okay. Den der, du lavede i dag. Ja. Jeff er AFK, står der. Spurt. Jeg har ingenting på mig. Spurt. Peter han skrev bare sådan, jeg har ingenting på mig, så du får ikke noget ud af det. Så skrev bare spurt. Hey, Nikolaj, shit, jeg kom til at droppe. Okay, jeg dropper. Okay, det gør også. Prøv lige at sige, hans Minecraft crashede. Giv noget dem til Minecraft crashede. Ja. Ja, kom nu, Nikolaj. Jeg har stadigvæk også OP gear. Ja. Skal vi flække ham? Flæk hvem? Ham der var. Jeg har mit svær. Og så skal jeg tage noget iron gear på. Skal vi gøre det? Altså, vi kunne godt tage mega god gear på. Godt gear på. Ja, det kan vi godt. Skal vi ikke bare sige YOLO? Jo, vi YOLO. Jeg tager direktørsværet. Jeg tager så bare iron gear. Nej. Fordi ellers så mister jeg altså alt mit lort. Du skal altså bare tage det andet der. Ja. Nå, men der, vi har ikke rigtig noget andet gear. Jeg tager bare iron.
Jo, jeg har en masse til dig. Nå, er det rigtigt. Kommer du så ikke bare herinde i cellen med det? Nej. Må jeg tage den der chestplate? Ja. Okay. YOLO. Okay, nu YOLO'er vi det hele og bare flækker en vagt. Tjen skal komme til YouTube-cellerne, og så tager vi ham. Og så får vi vagtgear. Okay, hvad er det, du allerede har? Det er chestplate. Jeg har en chestplate. Jeg har en mega OP sæt, men det er meget. Vi YOLO'er det, og hvis vi flækker ham, så får vi jo ting, og det er der stor chance for, at vi gør. Okay, klar. Jeg skal lige have med det her weed. Sådan der. Okay, du råber bare. Ja, og jeg har mega vildt armor. Sådan skal jeg have. Det har jeg også sådan fint at gøre det i hvert fald. Okay, Hvad har du? Jeg har det her E-vagt. Okay, jeg tror vi kan flække ham. Okay, vi siger, at han skal komme til YouTube-celler. Hvad hedder han? Men Nikolaj. Skriver du til ham? Ja. Godt så. Vi skal have adgang. Hvor er han? Jeg går ned hernede bagved. Okay, vi ser, når han kommer løbende, så kan vi se hans name tag. Han er her ikke lige nu i hvert fald. Hey! Går dem er der. Nikolaj, han var der. Han var over ved normalsætter. Okay, så vi går over til ham. Jeg skyndte mig lige at gå ind. Okay, Nikolaj, han står dernede. Hvis han ser os, og så han skriver drop, så siger vi, så kom herop, så du kan få det. Og så flækker vi ham, okay? Ja. Vi skal passe på med at ramme hinanden. Okay, han er lige blevet jailet. Misse. Skriv lige igen. Ja. Jeg undskylder meget, hvis der er en masse lagspejl. Han kommer nu. Han gik forbi. Kom, vi går ned til ham. Nej, den anden, han er der jo også. Den anden. Der er også en anden. Jeg går lige over og låse min dør hurtigt. Okay, han er derovre. Så vi går over til ham. Han er over ved YouTube Plus. Han er Hey, Simon, Simon! han er der. Simon. Jeg tror ikke, han så mig. Jamen, jeg tror, han har set mig. Så kom. Så du kan. Jeg tror, vi kan nok dem begge. Så kom, så du kan tage det. Kom nu. Så du kan tage det. Jeg går ind i min celle. Jeg blev delt. Men Nej, det gør også. Han har ikke fået mit armor. Han har ikke fået mit gear. Nej, det har han heller ikke på mig. Lol, de sidder i toilettet. Tag dit gear af, sådan der, han tror. Jeg skal over i sengene. Hvad? Jeg er herovre i sengen. Fuck, de er dumme. Okay, jeg har delt 9 minutter. Fuck, man beholder bare sit gear. Ja. OP. Hvad det hedder? Jeg tror, at det her var alt for den her episode. I næste episode, der kommer I til at se, hvor det er, vi prøver at flække dem igen. Så vi ses. Ja. Hej.